Så lykkedes det mig at gennemføre mit yoga-program for i dag, og det var så lige ved ikke at gå. Jeg har nemlig fået en eller anden nerve, der sidder fast i min ryg, og det gør vanvittigt ondt. Men det der er med det yoga-program, som jeg kører med appen, der hedder Downdog, man kan bruge alle mulige andre apps også, men den her, den synes jeg er god, fordi jeg kunne faktisk gå ind og vælge et program, der hedder Gentle, og så kunne jeg sætte fokus på lower back og begynder, så jeg hoppede helt ned forfra og tog den blødeste form for yoga, jeg overhovedet kunne for at bløde min ryg lidt op. Og så sidder jeg her og håber på, at det var det helt rigtige at gøre. Men det er i hvert fald en mulighed. Jeg tror, at grunden til, at man måske får ondt i ryggen og ondt i nakken, det kan være, at vi jo ikke kommer ud og rører så meget. Jeg cykler ikke, ligesom jeg plejer at gøre. Og så sidder man og kigger ned i en skærm hele tiden. Det er det, der hedder teknik, som man får af det. Og det er altså ømhed her på bagsiden af kraniet. Det kan give spændingshovedpine i hele hovedet også. Det er også altid derfor, jeg starter mine daglige tips med at dyrke yoga og opfordrer dig til også at gøre det, eller noget andet fysisk bevægelse. Bare sørg for, at du får det rørt, for vi er indenfor. Vi cykler ikke som normalt, vi går ikke som normalt, vi kan ikke komme i vores fitnesscenter. Så find en eller anden form for fysisk aktivitet, som du kan gøre derhjemme. Den første ting, jeg vil anbefale dig i dag, det er et tip, jeg har fået fra nogle af jer, der kigger med. Det er nemlig nogen, der har lavet en app, som hjælper med god håndhygiejne. Den var egentlig oprindeligt ment til at hjælpe sygeplejersker og sundhedspersonale til det her med håndhygiejne. Men nu er den relevant for os alle sammen. Du kan finde den her app, hvis du går ind i din App Store og leder efter håndhygiejne 2. Og deri er der altså grundig guide til, hvordan vi holder den optimale, rene hånd. Det er noget, som er relevant for os alle sammen, og det er også noget, vi skal lære videre til vores børn, og måske et tippe vores venner og ægtefæller om, også en gang imellem. Det er rigtig vigtigt med håndhygiejne i den her tid, så det første, som jeg gør, når jeg kommer ind udefra, det er at vaske hænder. Det gør jeg faktisk, inden jeg begynder på noget som helst andet. Så har jeg rene hænder, og så begynder jeg at pakke varer ud og tage overtøj af osv., og så vasker jeg faktisk hænderne igen bagefter. Så det er et rigtig godt tip for styr på den der håndhygiejne. Og så vil jeg gerne sige tak til alle jer, som har skrevet til mig og fortalt mig om, hvad I går og laver og sysler med for at få tiden til at gå lige nu. Og rigtig mange af jer strikker. Det er simpelthen så vildt. I strikker. Nogle hækler, men rigtig mange af jer strikker. Jeg strikker ikke. Jeg kommer ikke til det. Jeg kan ikke finde ud af det. Men jeg synes, det er fedt, at I gør det. Og jeg ved, at der findes rigtig mange strikke-apps, som man bare kan gå ind i sin App Store og hente. Jeg kan ikke anbefale en specifik, men prøv at tjekke det ud. Der kan du få guides helt sikkert fra begynderniveau til det helt avancerede. Så jeg anbefaler en uspecificeret strikke-app til nogle af alle jer, der gerne vil kaste jer over lige præcis det her. Der var også en enkelt af jer, der sagde, at hun havde været i gang med at rense sin fnuk-maskine, altså den, man fjerner fnuk på tøj med. Så sådan nogle små sysler ting, som man ikke får gjort i hverdagen, det er faktisk også noget, vi kan kaste os over lige nu. Og så vil jeg lige tease for noget hemmeligt, som jeg tror, der kommer frem til jer i næste uge. Jeg har lige haft et møde med nogen på Skype, og vi kommer med et eller andet til dig. Det kan jeg næsten garantere. Det kommer ud i næste uge. Hvis jeg får alt teknikken på plads, så kan det altså godt være, at du får en lille overraskelse med noget nyt og spændende, og selvfølgelig gratis content fra næste uge af. Så det var en lille teaser, en cliffhanger, som du kan glæde dig til. Tusind tak, fordi du kiggede med i dag, og blev ved med at følge med her i Nyt fra Yogamotten. Det er en fornøjelse også at høre fra dig, så kom endelig med tips til mig, som jeg kan videreformidle, så vi alle sammen kan komme godt igennem den her krise, hver for sig, men alligevel sammen.